børnetegninger på en mur i Beirut trækker trådet til Aarhus. Jeg troede, at vandet var fyldt med missiler og bomber og soldater og ambulancer og røg. Jeg er født i fredstid i 1947. Fordi det er det eneste, jeg kendte. Bilal Abdallah er født i 1976 i flygtningelejr i Beirut under borgerkrigen i Libanon. Han er poet og har skrevet og talt om, hvad krig gør ved en barnesjæl. Krig er noget af det grimste, man kan opleve. Vi har ikke krigen til fælles, men poesien. Jeg tror, at vi som mennesker, vores største pligt er at kæmpe for, at det ikke bliver krig i verden. Lige meget, hvad krigen hedder. Poesi kan ikke læge alle så, men ramme noget, der er så smertigt, at der knapt findes ord. Når man bor i et land, hvor der er krig, man taber den sikkerhed, der er inde i sjælen.